Velkommen, skæblinger. Jeg vil bare lige fortælle, at jeg sletter min kanal. Ja, jeg har krydset 700 abonnenter, og alt den succes er simpelthen steget mig til hovedet. Jeg kan ikke håndtere det. Jeg havde forventet måske 4 skæblinger, dengang jeg lavede min kanal. Ikke 700. I er for vilde, så jeg sletter hele skidtet. Farvel. Aprilsnar. Den havde I nok regnet ud, før jeg sagde det, da det er den mest slidte aprilsnar på dansk YouTube. Men har I nogensinde tænkt over, at en aprilsnar jo egentlig er løgne, vi går og fortæller hinanden? En løgn i sig selv, det lyder som noget negativt. Men bare fordi vi rammer en bestemt dato, så skal vi pludselig smile og le, når vores nærmeste lyver os lige op i ansigtet. I dag vil jeg gerne tale om løgne. Hvad er det for noget, og hvor slemt er det egentlig? Er det noget, vi skal forsøge at stoppe med? Hvis ja, hvor går grænsen så? Er det forkert at lyve under alle situationer og omstændigheder? Hvis ikke, hvad er så en god løgn? Jeg læste for nylig en bog, der hedder Lying, skrevet af forfatteren Sam Harris. Den gav mig lyst til at lave den her video. Om vi vil indrømme det eller ej, så har vi alle prøvet at fortælle en løgn på et tidspunkt i vores liv. Måske har det bare været en lille hvid løgn, eller en stor løgn, som har såret et andet menneske. Måske har I prøvet begge dele. Men er det altid forkert at lyve? Er der situationer, hvor det ligefrem er en god ting at kigge et andet menneske ind i øjnene og lyve dem direkte op i ansigtet? Sam Harris han har så sandelig nogle tanker omkring det her emne, og det har jeg også. Men først og fremmest skal vi lige slå fast. Hvad er en løgn? Bedrag handler om løgne, men ikke alle løgne er bedrag. En kvinde kan virke yngre og mere attraktiv ved at bruge makeup, uden at skulle bære et skilt rundt om halsen, hvor der står advarsel, jeg er mindre køn klokken 7 om morgenen. Nogen vil måske kalde det en løgn, men det er en indforstået løgn. En høflighedsløgn. En forventet løgn, og derfor ikke bedrag. En løgn handler om at bedrage nogen, som ikke vil bedrages. En løgn er, når man vildleder i situationer, hvor folk de forventer ærlighed. Hvis ikke, så skulle vi også have kaldt tryllekunstnere og pokerspillere for løgnere. Vi forventer jo, at de lyver over for os. Derfor kan vi ikke kalde det bedrag. Jeg kalder det høflighedsløgne, eller hvide løgne, som de også bliver kaldt. Her har vi et make-up-eksempel, som jeg lige brugte, hvor alle er indforstået med løgnen, og derfor er det svært at påstå, at der er nogen, der er blevet bedraget. Nogle gange møder vi nogen, vi kender på gaden, imens vi er travlt, så vi lader som om, vi ikke har set dem. Eller hvis en bekendt spørger, hvordan det går, er det typisk bare svar, fint, uanset hvordan virkeligheden måske ellers hænger sammen. Det er en høflighedsløgn at svare, fint, frem for måske at gøre situationen akavet ved at snakke om maveproblemer eller nedgroede tånegle, der måske irriterer en for tiden. Det er en form for løgn, da det måske kan argumenteres, at man bedrager nogen, som ikke vil bedrages. Men det kan kaldes en hvid løgn, da det ikke er noget, der skader det, man lyver overfor. Og situationen kunne måske ovenikøbet blive værre ved at fortælle sandheden. Så som sagt, ikke alle løgne er bedrag. Grænsen mellem løgn og bedrag kan dog til tider være en gråzone. Hvis jeg for eksempel stiller mig ned foran Christiansborg og ringer til Facebooks hovedkvarter og siger goddag, du taler med Skeptiket, jeg ringer fra Christiansborg, kan jeg få lov til at tale med Mark Zuckerberg? Har jeg så løjet? Ord for ord vil man måske sige, at jeg kun har fortalt sandheden. Men sandheden er blevet fordrejet i sådan en grad, at man lige så godt kunne kvalificere den som en løgn. Jeg har i hvert fald bedraget med sandheden, hvis jeg ikke har løjet. Mennesker lyver, så andre mennesker vil gå rundt med et virkelighedsbillede, der ikke er sandt. Jo større løgnen er, jo større konsekvens for virkelighedsbilledet hos den, der er blevet bedraget. Ligesom der kan være forskel på løgn og bedrag, kan der også være forskel på sandhed og ærlighed. Det er ganske muligt at være overbevist om at kende sandheden inden for et givent emne, selvom man i virkeligheden tager fejl. Hvis jeg for eksempel oprigtigt tror på, at 2 plus 2 giver 5, så er jeg ærlig, når jeg deler min viden. Men jeg taler ikke sandfærdigt. Det er blandt andet et af problemerne ved en løgndetektor. Hvis du tror på noget, der ikke passer, vil maskinen opfatte det, som om du taler sandt, selvom det ikke er tilfældet. At være ærlig betyder ikke mere, end at man taler sandt omkring sine personlige overbevisninger. Men ærlighed er ingen garanti for, hvad der er helt sandt, forkert eller måske endda en viderefortalt løgn. For at opsummere, der er forskel på løgn og bedrag. Man kan bedrage med sandheden,
Man kan lyve uden at bedrage, og man kan være ærlig uden at tale sandt. Det hele kan koges ned til, om hvorvidt det en person siger til en anden person, skaber et forkert virkelighedsbillede. I det tilfælde er der blevet fortalt en løgn, men det er muligvis en hvid løgn, eller en løgn, der er blevet ærligt fortalt, fordi man ikke ved bedre. Så vi har altså tre typer løgne. Vi har bedrag, hvid løgn og ærlig løgn. Men hvorfor lyver vi overhovedet? Det er der utrolig mange forskellige svar på. Det korte svar er, at vi lyver for at vildlede andre i en situation, hvor de forventer sandheden. Det lange svar er noget mere kompliceret. Folk lyver for at undgå pinlighed, for at overdrive deres bedrifter, og for at skjule, at de har gjort noget forkert. Folk laver løfter, de ikke kan holde, skjuler svagheder i produkter eller tjenester, de forsøger at sælge, og mange af os lyver over for venner og familie for at skåne deres følelser. Uanset hvorfor vi lyver, kan en løgn være stor eller diskret. Nogle løgne de involverer dybdegående tricks og dokumentfalskneri, imens andre løgne handler om høflighedsløgne og taktisk stilhed i situationer, hvor man gerne vil skjule sandheden. En løgn, uanset størrelse, bliver født hver eneste gang vi tror på én ting, men kommunikerer en anden ting. Muligheden for at lyve og bedrage andre mennesker render vi alle sammen ind i hver eneste dag, og det kan ofte virke fristende. Nogle gange så gør en hvid løgn livet lettere, og en bedragende løgn kan fremsætte os selv i et bedre lys. Men er det okay at lyve? Hvad fortæller det om vores moral og etik? Hvis alle andre lyver, er det så en god undskyldning for at gøre det selv? Eller bør vi blive bedre til at modstå fristelsen i hverdagen til at lyve? Det vil jeg gerne se nærmere på. Har du nogensinde modtaget en gave, du ikke kunne fordrage? Som for eksempel en striktrøje i spraglede farver, og fortalte giveren, at den var virkelig fed, bare for at glæde giveren? Hvorfor ikke bare fortælle, at trøjen måske ikke lige er din stil, og du nok vil bytte den til noget, der er mere dig? Så er du fri for at have dårlig samvittighed, hver gang du bliver spurgt, om du får brugt trøjen. Det vil i øvrigt også gøre det lettere for giveren at købe din næste gave, da du så har været mere ærlig omkring, hvad du godt kan lide. Det må da være det bedste for alle parter. Der er blevet lavet en undersøgelse, der viser, at 10% af kommunikationen imellem ægtepar i gennemsnit er løgne. Her taler jeg både om bedragende og hvide løgne. Jeg har som altid kilder og referencer i min videobeskrivelse. En anden undersøgelse har vist, at alle former for løgne, inklusive hvide løgne, fortalt for at skåne følelser, fører til mindre tilfredsstillende forhold, både blandt ægtepar, kærester, venner og familie. Det kan næppe være nogen stor overraskelse, da jeg tror, de fleste af os godt ved, at tillid i et forhold er langt mere værd end mistro og mistanke. Alligevel er de fleste af os tilbøjelige til at fortælle hvide løgne. Problemet med hvide løgne er, at de typisk kun gavner på den korte bane, altså lige her og lige nu. Men prisen, hvis du bliver fanget i din hvide løgn, er, at personen, du har løjet for, nu har mistet en bid af den tillid, de havde til dig. Så på den lange bane kan det altså ikke betale sig, uanset hvor høfligt og uskyldigt de virker lige nu og her. Måske handler det mere om kunsten at fortælle sandheden på en pæn måde, i stedet for at lyve. Fik du en sweater, du ikke kan fordrage? Jamen så fortæl, at din tøjstil er alt for kedelig til at gå i den slags tøj, frem for at sige, at du hader den. På den måde har du ikke kun fortalt, på en venlig måde, at personen nok ikke lige skal forvente at se dig iføre den sweater, men du har også bevaret din ærlighed over for personen. Og hvordan sætter man pris på ærlighed og tillid? Det kan man ikke, men man finder hurtigt ud af, hvad det koster, når man først har mistet den. Jeg mener det indlysende, at bedrageriske løgne er forkerte, af åbenlyste årsager. Derfor så forholder jeg mig primært til hvide løgne. Det er de mest almindelige løgne, som vi bruger i vores hverdag, og oftest er det kærligt ment, at vi fortæller dem. Et andet godt eksempel er, når konen spørger: "Hey skat, ser jeg tyk ud i den her kjole?" Og det kan måske være fristende enten at sige, nej, selvfølgelig ikke skat, eller fortælle hende, at det er fedtet og ikke kjolen, der får hende til at se fed ud. Den sidstnævnte er muligvis mere sand end den første, men det er også indlysende, hvorfor det frister så meget at fortælle en hvid løgn og bruge det første svar. Den gyldne mellemvej, i min optik, vil være at fortælle hende, at det er kjolen, der er problemet og ikke hende. Du kan eventuelt foreslå at tage hende ud og købe en ny kjole, der passer bedre til hendes, hvad skal vi kalde det, moderne udseende. Igen vil du have bevaret din ærlighed, så hun med tryghed og tillid kan spørge dig til råds igen i fremtiden. Du vil også have svaret pænt, uden at gå på bekostning med en løgn, uanset hvor hvid den så end måtte være.
Måske går hun også ud i verden med langt større selvtillid, velvidende, at hun nu har en kjole, hun ser godt ud i, og hun har fået bekræftet sandheden af dig. En anden risiko ved en hvid løgn er, hvis en anden person senere hen fortæller hende sandheden. Hvad nu, hvis din kone er vokset fra sin kjole, og du fortæller hende, hun ser godt ud, kun for hun senere får at vide sine veninder eller kollegaer, at kjolen er for lille til hende? Der er mange måder, en såkaldt uskyldig løgn kan bide dig i bagdelen senere hen. Uanset hvor uskyldig en løgn virker i øjeblikket, så beviser du både over for den, du har kær, og dig selv, at du er i stand til at lyve uden at blinke. Hvad siger det om din person og karakter? Er det så ikke bedre at fortælle sweateren måske ikke lige af din stil, og kjolen passer lidt bedre på en lidt slankere person? Det værste, der kan ske, er, at personen bliver skuffet i nuet, men du vil vinde deres tillid, som er uendelig meget mere værd. Alle løgne har derfor en pris, inklusive hvide løgne. Endnu et problem med løgne af alle formater er, at man er tvunget til at gå og huske på dem. Ærlighed kræver ikke god hukommelse, men det gør løgne. Illusionen skal bevares, uanset hvor lille løgnen har været. Man er tvunget til at gå og huske, hvad man har fortalt af løgne, så man ikke på et senere tidspunkt kommer til at sige noget modsat. Jo flere løgne man fortæller, jo mere kommer man på mentalt hårdt arbejde. Sandheden, den forlanger kun sig selv, og den eksisterer altid i nuet. Nu har jeg talt om definitionerne af løgne, og om hvilken pris det fører med sig at lyve. Kan løgne så betale sig? Jeg nævnte i starten, at jeg var inspireret til at lave den her video på grund af bogen Lying, skrevet af Sam Harris. Jeg er meget enig i mange af hans holdninger, men jeg tror ikke, jeg er helt enig med hans konklusion. Lad mig uddybe. Ifølge Sam Harris, så kan det ikke betale sig at lyve. Ikke engang hvide løgne af årsager, som jeg nævnte tidligere i videoen. Lige her er jeg enig. Jeg mener, at det er bedre og vigtigere at bevare sit gode omdømme og tillid hos mennesker, der betyder noget for os. Det er det værd at have et kort øjebliks ubehag eller pinlighed for at bevare respekt og integritet. Sam Harris, han tager det så, efter min mening, til ekstremer. Han mener, at man under ingen omstændigheder bør lyve. Og når han siger under ingen omstændigheder, så taler han også om ting som surprise parties. Han argumenterer sådan her. Hvis du planlægger at overraske et andet menneske med et surprise party, så tvinger du dig selv til at lyve over for personen, fordi du skal holde festen hemmelig. Hvis det for eksempel er din søn, du vil overraske, så skal du gang på gang se din dreng i øjnene og tilbageholde sandheden. Din søn kan så lære om dig, at du er i stand til at lyve over for ham. Det er meget muligt, at intentionen er god, men løgnen og lektionen består. Her trækker jeg selv i håndbremsen. Jeg tror på, at der findes gode løgne. Et surprise party er en af dem, i min optik. Jeg vil give Sam Harris ret i, at det teknisk set er en løgn, men jeg har endnu ikke hørt om nogen, der har holdt den type løgn mod deres forældre. Ret mig endelig, hvis jeg tager fejl. Den her video er ikke et spørgsmål om kendsgerninger, men er udelukkende omkring perspektiv og meninger. Derfor vil jeg gerne høre din. Er du enig i noget af det, jeg har sagt, eller uenig? Er Sam Harris ekstrem, eller har han en pointe? Har du nogensinde fortalt en løgn, hvid eller ej, som har bidt dig i bagdelen senere i livet? Fortæl om det i kommentarerne, hvis du altså har mod på det. Jeg er oprigtig interesseret i emnet. Tusind tak, fordi du vil se med. Tænk kritisk.